Hvad skal der ske i dag? Vi skal spille en bedst ud 3 match showdown mod Fraggers i form. Og mit hold, det består af Lærke, Mina, Mark og Ella. Så bliver noget med noget på. Vi se en banger meal her. Stik det ris, og så lige putte chips om på for at give lidt crisp. Man skal have god kost, når man skal flække. Det er 100. Okay. Jamen, Jeg tror, det er den søde, rare boykot, der starter først. Ja, er det klar? Har du åbnet det på stream, så alle kan se det også? Ja, jeg har det klar. Jeg har det klar. Jeg tænker bare på dine viewers. Du skal lige passe på her. Det er en stor kamp. Train er væk. Train. Så er det. Hvad siger du, Ella? Hvad vil I fjerne her? Ja, må jeg snakke med min holdkammerat om det her? Ja, det må jeg gerne. Er der nogle maps, I kan finde ud af? Jamen altså, jeg tænker bare væk med Vertigo. Okay, så gør vi det. Ej, for det går nej. Hvad er det, du tænker? Jeg må ikke trykke på den. Må ikke trykke på den? Du skal holde den nede. Du skal holde den inde. Ah! Sådan fungerer det. Yes, sir. Ja, og hvad så? Så skal der pikkes et map. Jeg ved faktisk ikke, hvad tur det er. Tror det er mig. Ah, ja, prøv ikke. Jeg tror ret, jeg ved, hvad han vælger. Jeg beder om alt det her. Fraggers vælger Inferno i første map. Hvad vælger I til andet map? Det er vist, jeg var ikke. Eller Nuke. Ja. Så Nuke eller Mirage. Kan de andre finde noget Nuke? Ja, selvfølgelig. Altså, Mirage er bedre. Jeg har hørt, at Nuke er dit main map, eller? Jeg har højst procent på den på Faceit, i hvert fald i forhold til Wins. Ja, det har jeg også. Den har lige de der 36%, der er nemlig. Så nice. Ups. Så skal der bandes to igen. Ja. Okay, har den lige 2 sekunder. Men vi kommer jo ikke ud i BO3, hvis vi vinder 2-0. Er det ikke lige meget med det sidste band? Jo, det tænker jeg. Det er ren, hvad kalder man det? Okay. Force majeure. Ja, præcis. Det er bare... Ja, vi skal bande nu. Så kan vi ikke bande Marcos. Mirage, det er bare et lortemap. Ja, lad os bande Mirage. Ja, men altså, det tænker bare, alle kan finde ud af. Men altså, jeg er klar på alle. Jeg er lige glad. Ja, vil vi starte CT på Inferno? Skal vi starte CT? Sådan, mand. Så er der Overpass som et eventuelt tredje map. Er det ikke korrekt? No. Det bliver nice. Ja. Okay, så Fraggers starter T. Det er jo så fordi, vi får lov til at vælge mappet. I får lov til at vælge. Sådan, mand. Nå, men så meget I kun en server, fra mig af. Jeg vil gerne give en rose til Eller. Jeg har snart varmet op, i hvert fald. Ja, det jeg synes også, jeg er klar. Kan vi ikke bare starte, mand? Ring til Coach Skins. Nej, nu er jeg klar. Jeg var ude at kisse, hallo? Pee-pee in the poop. Nu er jeg klar. Nej, det er dig, vi vender på mine, eller? Det ved jeg ikke. Jeg skulle bare lige... Så nu! Jeg vil live, eller hvad? Nu spørger de, jeg vil live. Ja, hvis det er okay. Ej, jeg er ikke live. Er du live? Hvad? Jeg skal lige skide. Ærligt, er nogen, der streamer? What the fuck? Jeg er klar nu. Jeg skal lige rulle stream? Jeg har ikke hørt om det før, jeg ved ikke, hvad det er. Hvor holder I henne? Jeg holder af apps, hvis det er okay. Fordi jeg er bedre tvivl, hvis der er third party thing, and I don't know. Jeg tror ikke, de står mig ved. Det er nok slow second. Der var en nede ramp. Der er ikke noget banan. De er midt alle sammen. Der er en. Nej, jeg kommer pushende midt. Ja, jeg roterer. Top mat. Højre side. Frem kort. Kom af nu, de er inde på her side. Inde på her side. Sygt. Nej! Ej! Hvad? Ja, det er fordi, fint, det der. Det er jo fint, Mark. Han er fint, det der. Han er den første streamer, så skrev han lige til andre. Seriøst, man. Nice, Mark. Nice, Mark. Så lad mig for at få den igen, Mark. Så prøver vi igen. Ej, babe. Jeg flækkede lige, man. Ja, vi er i gang. Ej, hvor lækkert, man. Fuck, det var lækkert, det der. Det er jo et godt eksempel på magtmisbrug i samfundet, ikke? Ej, hvor lækkert, det der, det var. Åh, shit, man. Kommer en flash? Jo, men jeg skal ikke. De kan ikke genstarte igen, kan de det? Der er 2B, 2B! Tror jeg. Nå, op og top mid. Jeg pusher op. En arch. Jeg prøver at komme med banan. Du har den, ikke også? Jeg tror på dig. Hvad der skulle du? Nogen CT? Ja. Det er crosshair! Hvorfor skal du hate på min crosshair, mand? Alle hater på min crosshair. I er så toxic, mand. Jeg tror, han er ruins, han, ikke? Ja, det er han i hvert fald også. Han laver coffin meme. Altså, eller du får lige et band, synes jeg. Ses. Jeg muter dig. Muted? Det er Jacob. Okay. Fuck, I tjort dig, mand. Ej. Selvfølgelig.
Det er Brad. Ja, ja. Sygt spillet! Jakob Kroen kører faktisk, mand. Så kører vi. Woohoo! Fucking winner POV, mand. Så mig eller vi lægger i toppen. Lige som det skal være. Ja, jeg ruller nu He-Man. Hitman. He-Man. He-Man. Zulul. He-Man. He-Man. Dit store dyr fjern dig! Hvad fuck laver I? En af dem går B. I er helt gode. Okay. Kom så, lag mig. What, wait, what? Har de AB? De må sgu da uden armor, så. Ja. Jack, det booster det her, jeg tror, de går B. Jeg tror også, de går B. Der er stille A i hvert fald. Ja. Tror bare, de chiller. Nej, fair tak. Nej, der kom en Molo i midten. Molo fra midten. Second mid. Ja, ja. Jeg har ikke Arch, jeg så dybt ind ad side. Jeg kan ikke svært til, om Arch er åben. Ja. Flashet mid. Lange åben, ikke? Åh, der kommer en. Åh, fuck, der kommer en apps. En lister en apps. Der kommer en, der kommer en. Nå, ja. Ja, der kommer flere. En enkelt eller to top banan. Kommer noget af? Jeg flasher noget. Jeg flasher fugle her. Kommer folk af? Sygt. En død. En med AP, en med AP. Oh my god, jeg ringer. Wait, what? En mere sidste B. Kommer. Back up! One in. Bare hold crossfire der, Mark. Har I bomben? Sight. Han er 20 liv. En planter. Nice. Sygt, Mark. Kom nu lidt, altså! Kan jeg få et drop eller her, Markus? Eller du bare jaloux, ikke altså. Ja, lad mig gerne kysse med mig på sig, det er derfor. Lad nu lige lærke flæk, altså. Mark! Drop! Go, go, go! Eller... Åh, ja, lad os sige til Lærk, du elsker hende. Nej. Vi er tjent. Nej, tror jeg. Noget af, måske. Ja, der kommer en mulo midt. Der er en på den. Var der nogen? Ja, der er en. Noget af. Masser af smuk, i hvert fald. Jeg ser ikke en skid. Jeg ser ikke en skid. En op i foden, de kommer af. Noget er langt. De kører kolde op, de kører. Ja, langt. Ja, arts, der er nogen arts. Jeg har CT nok, CT nok. De kan godt være CT. Så igen der. Fuck, han blev hammeret ned, mand. Nej, fuck, man, han holdt mig. Stadig. Lang, CT-ish. Ja, der kan I, mand! En tilbage, han er AV. Hop mod B den anden vej. Lærke. Gå tilbage mod B, ja. Fuck, jeg er varm, mand! Ej, du er bare bedre, mand! Har du lært din... Har du lært din flash for Pimps' Go-TV, eller hvad? Mange op her, bomber. Men vi er fuld roteret nu, det ved jeg ikke lige, hvad vi laver. Jo jo. Bliv bing. Altså, der er stille nu. Jeg kan ikke se, hvem der sker ikke en skid. Lad os lige lade være. Eller er du? Den her vej. Der stod to apps. Jakob! Altså, hvad laver I? Seriøst, eller han er det bredeste, mand. Han er sådan en fed dørvagt. Har I styr på det, gutter? Kommer der noget banan, eller hvad? Der er stille B i hvert fald. Lad os stille A, undskyld. Kommer nogle B hurtigt, Jax. Lå dem frem. Ja. Jeg flasher pool, Jax. Hvis du kigger op, hvad sagde jeg nu? Der er en... Nå, what? Prøv at komme bag. Det er det her. Du har den. Du har den. Præcis der er stået. Skal til at plante? Nice. Hvordan fuck fik jeg to der, mand? Du skal bare takke dig, Lærke. Jeg tror, det bliver B. Ja, det bliver B. Ja, jeg tror også, det bliver B. Hvad fuck er det for at cross her, Mina? Hvorfor kan du også tage på mit cross her, Jax? Kom væk med dig. Hvad er det der? Jax, band, slash band i chat, kom. What the fuck, man? Hvordan har du egentlig lavet det? det er faktisk en god historie. Jeg forklarer efter runden. Ja. God dag. Så, jeg slår ind på side. Ej, jeg kommer på side. Sorry. Okay. En pick for Ayla. En ruins. Okay, så det startede med, at jeg spillede H1C1, ikke? Da det var rigtig populært for lang tid siden, mange år tilbage. Og så skiftede jeg cross af der, og så flækkede jeg, og så tænkte jeg, giv videre, om det også virker i se. Kan jeg afsløre. Hvad mener du? Eller? Okay, den skal også lige smage lidt. Jax, du burde prøve det. Prøv det. Prøv det. No. Nå af. Ja, lad os komme. En af babs. På balkonen. Side. Måske noget pit nu. Nej, ja, blandt dig. Du har ham. Sygt, Jax. Hvad kan I? Godt. Ah,
jeg har et HS procent på 100. Klar. Jesus. Kæft, mand. Going to Brazil. Procent 100. 30 grader op midt af badeværelset, mand. Bro, jeg har ikke noget lyd i næste par runder, så jo. Nu har jeg det meget bedre. Tusind tak. Nice. Nice. Før var jeg tit, men så fik jeg det. Nu har jeg det meget bedre. Tusind tak. Dude, det der er hårdt. Meget bedre. Tusind tak. Så stod der en der. Ja, så ring. De går af, det er fake. De går af. Det er typisk. Hvad? Ja, det er. Der var heller ikke nogen ud, var det der? Nej, ja, det var kun frem med bananen. Jeg hører kun steps. Sygt. Sygt fake. Mm. Vanvittigt fake, I laver. Der sad lige en tøj! Bumme herovre, bumme herovre, bumme herovre. Vi har bumme herovre. Åh oh, nej, han er oppe, Eps, maybe. Lad mig peek ham. Han over det. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, man. Det er fængende. Sygt. Åh her. Der kommer noget midt. Det er smukket sjovt af. Vi kan flash her, Jax. Jeg får lige lidt frem banan. Nej, flashet B! Banan, flashet. Tjort kommer med AV. Sygt. Sygt! En til, en til. Ej, han er ramt for 50. Ja, ja! Sådan! GH, GH, mand. Weeeesha! Lav donor goal, mand. Skal bare trække det hele fra. Omega B om. Det var ikke B, eller hvad? Åh, der kom Nate ned i midt i hvert fald. Bare skyd dem, mand. Jeg kan prøve. Top midt højre side. Han er HS, han er spoileren. Der er to. Nem kill, Mark. Ja. Easy. Pas på med bomben. Åh, oh, nice, Lække. Kom bare vandet, Jax. Jeg har dem. Ja, jeg har også. Nice, Jax. Ja. Okay, jeg reloader også lige, så ved de, at vi er begge to er her. Jeg trukker sig. Det viser de nok alligevel. Hvad? Jeg tror ikke, ja. Ah, nej. Backside, backside, backside! Træeren. Han der. Syge, Jax. Jeg tror han selv. Hold Jax på min plan. Det er T1. Ja, hold mig. Jeg skal ikke udfordre dig der, men syge, jeg rammer eller? Du skal bare stå helt safe, så spørger jeg. Sejt. Næh, tak, mand. Hvad så? Nej, godt spillet. Jeg tror faktisk, det går banan. Jeg har ikke noget lyd. Ja, ja. SV modstand! SV modstand. Han er der. En mere. Jeg holder bagfra. Hvordan fuck? Tag et indød bagfra. Det er 100. Jeg holder stadig bagfra, I løber vejen. Throwing smoke. On my way to plant. Jeg føler lidt, at jeg var booked der. Hørte en kon. Har du ikke hit armor lærk, eller hvad? Det troede jeg da, jeg havde. So bad. Men nej, åbenbart ikke. Holder du runes, Jax? Det burde jeg. Ja, det burde du. Sådan der. Jeg havde en runes. Ikke lige. Sidste runes. Ja, ah, yeah. Gratis frags. Fuck, man. Det skulle sgu da være sjovt, det her. Hvornår er der Rocket League turnering i det her? Det er jeg fandme klar på, mand. Så er jeg i hvert fald ikke med på holdet. Det kan jeg løbe for. Klar på Warzone, mand. Ja, det er også klar på. Apex. Spændende. Vi har set, at de kan lave et eller andet form for comeback. Hvad gør vi her? Teknik B? God analyse, Mark. Hallo, er det Teknik B her, eller hvad? Ja, sure. Jeg havde lige muted. Jeg købte Hallo, må jeg ikke lige sige noget? Der er spidsmanden, han står altså B. Det er ham tur. Skal vi ikke stå med? Jeg vil altså også sige ham med AV-fyren. Ham skal vi ikke ud og konkurrere. Vi skal bare afsted, mand. Afsted. Så skal vi nade op bananen. Vi skal bruge et eller andet. Der er ikke med, jeg har brugt den. Han er løbet tilbage. Sådan der. Sygt. Må du smukke? Ja. Åh, der står en med AV
Han er... Den kist. Nej, han der tyver der! Ja. Ej, jeg kan komme op! Kom nu! Oh my god! De skal stadig gøre et eller andet. De kommer CT. Ja. Du holder lige CT, Mark. Sådan der. Jeg er chok her. Tag den der. Jeg ser det var en god spiller. Fuck. Det var Fraggers Dex. Oh, den der vil jeg gerne. Den anden er også CT'en, ikke? Sygt spillet. Tak for AWP, Mina. Du havde lige hånden inden. Velbekomme. Det var velbekomme. Jeg tænkte, 30 bomb, mand. Hvad så? Jeg tænkte, du nok kunne bruge den. Kan vi lige holde en timeout? Jeg kan ikke blære heller. En midten. Mina kommer der. Hvad har jeg startet? Nej, jeg har startet. Mina højre. Ja, okay, sådan der. Ja. Jeg har startet landet på min computer, jeg ikke vidste, jeg kunne. Okay, snyd. Jeg tager venstre. Jamen, jeg... jeg kom til at trykke på to knapper på én gang, så jeg skulle trykke på den der fucking... Så bare ud. Fik ham. Ja, han... Nice. Han død, død. En mere. Lang! Out! Sygt. Kan du få bomben? Kan du få bomben, Mark? Sygt. Kom, plant. Kan bare bede om. Jeg holder lang. Kan de være apps? Nej, de kan ikke være apps. Kom ind her. Sygt. Kort. Åh. Oh. Er han ikke? Jo. Oh. Er det tur? Ikke give ham noget. Han har tur i den. Deploying smart shield. Diffusion! Kan jeg spille? Ej, hvor ser du vild ud, Jim! Spillet! Nu skal jeg droppe. Er der nogen, der skriver, at der sidder en og ghoster til deres hold omkring, hvor jeg er? Det virker ikke særlig godt. Der er også en korten. Han er ramt. Lad os bare gå B. Ja, det kan vi godt. Han er inden om B nu. Ja, ja, så er der bare en på B. Sygt. Vi nager fjenden. Jeg kommer lige fra Mexico her. En, der kan smoke CT. Den er lidt dybt. Det var ikke dybt. Jeg smoker CT. Smoker CT. CT smoker. Ikke blok. En CT. Ja, der er en CT. Der er også en runes. Ja. Den molor. Jeg flasher her, kom. Der er boost. Han er med en koffen. Ej, fuck, mand. Der er en koffen. Der er en koffen. Sygt. Andersen er koffen. Omega check. Det kører jeg af ved. Kom nu, mand. En til sig. Åh, fuck, jeg vil gå om bag ham. Husk skyd, Mark. Fuck, vi smed den der hårdt, mand. Vi har vundet en runde med det. I wankede fandme også, mand. I stod bare nede banan. Jeg var smed. Kom nu, mand. Jeg skal nok tage Anders, der er næste runde. Nu døde jeg først, eller så er det i gang. Ja. Det var for din skyld, mand. Altså, vi skal bare fuld smadre ind i næste runde, fordi de fatter ikke... Prøv at se, hvor mange af mine splash jeg har. Jeg har 19. Du har 5. De fatter ikke at bruge utility, så vi skal bare ind. Du har 19... Hvad? Enemies plads. Det kan du se på scoreboardet. Hvis du højre klikker der, eller... Op til højre. Trykker på den. Han er ramt. Cycle stats. Prøv at trykke på den på scoreboardet. Ja, hvad for en skal jeg kigge på? Så kan du se, hvor mange enemies plads man har. Det gør, Max. Ikke? Så kan du lære lidt. Jamen, det er stærkt, eller? Coffins! Fuck. De roterer. Okay, vi kan bare så. Bare stop dem. Jeg tager lige den her blok her, den ser fed ud. Ja. Okay, Great job. Få plantet. Få nu plantet. LOL. Nice. Jeg får den der kørsel, det er helt nederligt. Nej. Hvor er det sygt. Hvad så, mand? Hvordan kan det ske? Nej, det skal bare ikke ske, det der. Hvordan kan det ske? Jo, jeg har et skid på dem, mand. Jo! Nej. Jo! Jeg
stille, da vi kom til det. Det ved jeg ikke, om I lader mærke til. Yo! Det er den der kaffekøs, der jeg snakker om før. Når du siger, at det er noget, det er en gratis runde, så taber de. Dag, det var et Fraggers picket map, ja. Ja. Altså boykot, nu skal vi have noget, noget info fra IGL nu. Hvad, kan vi få nogle kommentarer fra dig her? Jamen, vi er for langsomme til at refrag de første mange runder på T. Hvor det er, altså, vi kommer simpelthen til at gå ud en efter en, i stedet for at dække hinanden. Og så giver vi dem, i stedet for at gå ind 3v2 lige pludselig, så giver vi dem en 1v2 tre gange. Eller 2v1 tre gange, undskyld. Altså det, ja. Vi skal simpelthen bare være hurtigere til at komme ind på sejlet der, og være mere beslutsomme. Ja, præcis. Altså, vi snakker igen, da I spiller mod pigerne, kommer I bagud 9-0, laver en timeout, og så laver I et vildt comeback. I gør lidt det samme her, I kommer ikke helt så meget tilbage, men efter 6 runder, så laver I en timeout, og så får I 2 runder. Er det igen Anders, der råber jer, eller hvad? Ikke denne gang. Og det var faktisk tur, der lige råbte lidt. Jeg kan godt sige, at Tjur, han var fandme, han svingede pisken i dag. det synes jeg er vildt. Men vi andre, vi beslutter os for, nu skulle vi også tænde vores computerskærm, men der er jo ikke nogen, der kan holde ham op til det, Jacob, han laver den der, altså. Kan vi, hvem var det? Var det Jacob, der var væk med den, eller hvordan var det? Eller var det dig, Benjamin? Jeg har ikke noget væk med. Jeg har ikke USB stikket. Ej, prøv lige at vende, er det ikke rigtigt, er det ikke et eller andet med, at du faktisk lige har været væk med den? Nej. Ja, nope. Okay. Nope. Hvad? Men ligesom mod pigerne, så vores CT-site, den var mere clean end vores T var. Det var så ikke helt nok til at trække den anden gang. Men nu siger jeg også bare lige en ting, ikke? Vi tabte jo også vores første kamp imod pigerne. Hvad er der anden kamp? Jamen, vi er ikke kun piger på det hold. Nej. Vi er trods alt mig, eller? Okay. Er det ikke lidt dyrt, at du kører Tesla, der er ikke lommer? Okay, ikke Yuki, der spiller nu her. Men det kan godt være, at jeg bare skal køre uden armor, så Deagle næste rundt, det fungerede, eller næste fan, det fungerede meget godt. Lukker lige af med 2 fine skud der. Samler bare døllen op, og så bliver der bare skudt til højre og venstre. Det var også fedt nok.